Kom med, Søren. Godt spil, Rune. Og lige... Godt, Søren. Du har haft et rigtig godt efterår i din FCF-trøje. Har du noget bud på, hvorfor det er gået så godt for dig? Er det fordi, du har fået meget spilletid? Ja, først og fremmest har Janne vist mig tillid lige fra starten. Jeg startede ind i alle kampene og spillede fuld tid i de kampe, jeg havde kræfter til det. Så det er jo klart, det er jo en forudsætning for, at man kan spille godt. Man kan opbygge en god formkurve. Så det er da helt klart derfor. Altså, så også fordi jeg har hele tiden troet på, at jeg klart havde niveau til at være med. Altså, jeg har haft selvtiden lige fra starten af. Og så har jeg også kunnet mærke, at det sådan fra kamp til kamp er blevet bedre. Det gør jo også bare, at man har lyst til at klø på. Så tillid og spilletid, det er simpelthen afgørende? Ja, det er det. Helt klart. Den her kamp på onsdag, er det sådan en, man ser frem til? Ja, det glæder jeg meget til. Den har jeg set frem til længe, lige siden lodtrækningen. Det er jo en bonus, kan man sige, fordi vi har opfyldt vores målsætning i pokalturneringen. Så den tager jeg bare som en god oplevelse. Så håber jeg, at vi gør med. God del af kampen. Men er det sådan et opgør, man sådan går og ser frem til? Ja, det er det. Altså, det bliver fandme sjovt at prøve kræfter med de helt store. Ikke? Prøv at se, hvor vi står. Og se, om man kan være med der. Altså, det er jo bare en lækker udfordring. Højre Gunnar! Jamen det er klart, nu havde vi selvfølgelig en kamp i går, hvor vi er lidt skuffet, og der går lige en dag til 2, og så kigger vi fremad mod OB-kampen, som vi selvfølgelig glæder os rigtig meget til. Gør man så nogle ekstra tanker omkring sådan en kamp, altså i forhold til forberedelse og hvordan man skal sætte sig op? Nej, det er klart, man kan sige, det er et SAS-liga-hold, og det er de danske mestre, så er det klart, så er vi sat op, men ellers gør vi ikke noget ekstraordinært ud over det. Hvad forventninger har du der til kampen? Når jeg har de forventninger, at der bliver godt gang på lægterne og selve kampen, og så skal vi selvfølgelig bare gå videre. Jo. Og hvor kommer du til at... Hvad bliver din indsats? Jamen det er jo klart, når man angriber, så skal man helst score nogle mål, så vi skal selvfølgelig score flere mål end modstanderne. Ja. Hvor ser du jeres største styrker i forhold til kampen? Lige i øjeblikket er det nok det offensive spil. At vi skaber mange chancer. Også mod Viborg for et par uger siden. Så det håber jeg også, vi kan gøre mod OB. Altså, jeg håber, vi kan vise noget godt spil og komme frem til nogle chancer. Ja, det er vel vores styrke i øjeblikket. Kom her, Gunnar! Kom, Gunnar! Nej. Gør man så nogle ekstra forberedelser i forhold til sådan en kamp? Nej, det gør vi egentlig ikke. Vi tager den som alle mulige andre kampe. Vi ved, at det er en pokalkamp. Alt kan ske, så det gør vi ikke. Nej. Så man går på banen, og så tager den derfra? Det er helt sikkert, og så ved vi, at alt kan ske. Så nu må vi se. Har du nogen fornemmelse af, hvor I ender resultatmæssigt? Jamen, jeg tror stærkt på, at vi går videre. De har et stærkt program lige i øjeblikket, et hårdt program, kan man sige. Så sådan som det ser ud for os lige i øjeblikket, så skal vi bare videre. Hvor ender I resultatmæssigt? Jamen, vi vinder 2-1. Det er svært at spå om. Det er klart, de er bedre end os. Det skal de være. Men altså, alt kan ske i fodbold, siger man jo. Og jeg håber, at vi kan give dem en god kamp. Altså, jeg håber, vi kan være med. Det kunne være sjovt, hvis der for eksempel stod 0-0 i pausen. Så bliver det spændende. Men sådan et slutresultat, det kan du ikke vurdere? Nej. Så skyder jeg på 1-1.